mandag, og til på mandag. Det er hele weekenden godt til at gå med lektier. Ja, jeg glæder mig til at lave min lektier. Er du det? Ja, jeg skal bruge hele min weekend til at lave det. Det skal jeg også, mand. Jeg gider det. Perfekt. Ja, du er ude af fest. Ja, det trækker lidt i morgen. Øjeblik. Jeg tror, du ringer lige. Det er min mor. Jeg må hellere tage det. Hej, mor. Ja, hej. Jeg tror sgu ikke lige, jeg kan komme, mor. Jamen, det er fordi, jeg har lektier for hele weekenden, så det er et stort projekt, jeg har fået, så jeg kan ikke komme. Jeg beklager. Ja. Hej, hej. Jeg elsker dig, mor. Ja, hej. Jeg tænker mere på bare noget normalt cola. Ja, jeg er med i med Darty. Kan jeg lide? Det er det bedste. Det er min yndlingssoda. Ja. Men jeg tænker på, hvad skal du i aften? Jeg har faktisk meget lektier for. Har du det? Jeg tænkte på, at jeg skulle lave noget mad til os, så vi skulle se noget Champions League. Der kommer Madrid Dortmund i aften. Hvad er det? Det er en fed kamp, ja. Jeg beklager sgu, men jeg har så mange lektier for dem. Jeg har også lektier for dem. Jeg gider ikke lave dem. Jeg har så meget for, altså. Jeg skal nå i det. Kan du det i forvejen? Det er da så nemt. Jeg har lige sagt nej til min mor. Har du lige sagt nej til din mor? Til min søsters bryllup. Ja, i morgen? Ja. Eller i aften, eller? Nej, faktisk i morgen. Så jeg kan ikke komme i aften, fordi jeg har så meget lektier for. Nå, okay. Jeg har jo 2 dages lektier nærmest. Det gider jeg ikke. Så? Hvad er det? Er du ikke sikker på, at du vil med hjem til mig og til Champions League, eller hvad? Nej, jeg kan ikke. Kom nu, din stræber. Kom nu, mand. Jeg kan ikke. Man, kom nu. Jeg skal lave lektier. Det bliver da en fed kamp, mand. Jeg kan ikke. Jeg bliver nødt til at lave lektier. Hvad skal du lave der? Altså, jeg har så meget for. Jeg har fysik, og så har jeg matematik på A, og international, og jeg har så meget for. Det kan du godt. En enkelt dag, du ikke laver lektier. Det kan der ikke noget. Men jeg kan ikke. Du ved, jeg er jo en dingse. Jeg bliver nødt til at holde det, jeg laver. Du er en dingse, er det, ikke? Nå, men jeg vil hjem, vi ses. Det er hyggeligt. Ja, tak for det. Ja, selv tak. Hej. Tja, nogle mener, at det er hårdt at gå i skole, andre gør ikke. Sommetider kan det være svært, andre gange nemt. Det afhænger dog meget af, hvad man selv gør det til. Det kan være svært at få det til at passe med familie, venner, job samt skole, men alt i alt har vi det dog godt i dette land.